Vendepinden, det bruges blandt andet til at skabe forhøjninger eller til at skabe kiler med. Og i den her prøve her, der vil jeg lige vise dig, hvordan at du i ret riller strikker vendepinden. Så jeg strikker lige frem til, hvor jeg skal vende, og så viser jeg, hvordan du laver en tysk vendemaske. Sådan her. Jeg har strikket til, hvor jeg skal vende. Nu vender jeg mit arbejde. Sådan der. Og så skal jeg have lavet min vendemaske. Og jeg tager garnet foran arbejdet. Løfter min maske fra venstre pind over på højre pind. Tager mit garn, løfter det op over, sådan så masken, der ligger nedenunder, nu ligger op på højre pind. Og begge ben fra masken, eller begge led, er op på pinden. Og det er det, vi kalder en dobbeltmaske. Jeg strammer godt til, og så er jeg klar til at strikke videre. På den næste pind, der vil jeg lige vise dig, hvordan jeg strikker hen over dobbeltmasken. Her der har jeg en dobbeltmaske. Og det jeg gør, det er, at jeg bare strikker ind i den, som jeg vil strikke en helt almindelig maske. Og det var altså sådan, at du strikker tyske vendepinde i ret riller.